Kom og hør! Oplev kampen om alt og livet derhjemme, når manden var i krig. Kødhakkerne ikke opfundet endnu. Besøg lejren på Kær Halø, hvor der er masser af aktiviteter for hele familien. Så sagde mesteren til svendene. Ja, ja. Ja! Se det historiske optog i Sønderborg by. Hvorfor har de ikke tænkt mig tilbage? De sagde, at jeg skulle tage benene på nakken, altså. Ja. Oplev, hvordan kampene rasede mellem de danske og preussiske soldater. Nattesøvnen og opleve det afgørende slag i krigen 1864 på det rigtige tidspunkt. Da preusserne krydsede Alsund i nattemørket. Jeg tror, preusserne kom. Er det preusserne? Jeg tror, det er preusserne. Preusserne. Giv et beskud! Vel.